Hej YouTube, og i dag så har mig og Stipe 1 lavet en let's My real name is Jacob. Ja. Real name is Jacob. Vi har lavet en let's play på Jakobs Samati server. Og I får ikke IP'en at vide, fordi I er mærkelige. Og hvis de får IP'en at vide, så skal de også først få adgangskoden at vide til Samati. Ja, og I skal blive whitelist. Nej, er der whitelist? Ja. Er der? Ja. Okay. Jakob, jeg laver lige stone tools til os begge. Okay. Jeg tror ikke, det var en særlig god idé, det der. Og videoerne, de kan kun komme til at vare lidt tid hver eneste gang, fordi at jeg har et lortefilmeprogram. Det kan være, hvis jeg får penge. Hvor lang tid kan du filme, Thomas? 10 minutter højst. 10 minutter, oh my god. Oh my god, det er meget tid. Oh my god, oh my god. Det er lidt tid. Shit. Skal vi gå ud og finde et sted? Ja, jeg skal bare lige lave tools til at spille. Jeg lige har lavet dem. Der har vi begge to. En af hver tools. Sådan en tools. Jakob, kom. Jakob, vil du have stentools? Min computer er meget dårlig til at rendre verden lige nu. Jeg kan ikke se jorden lige her. Men det kan jeg nu. Okay, Jakob her. Stentools. Yay! De brugte. Okay, da den brugte. Jeg havde brugt den til at ødelægge crafting table. I hate you. I hate you. I hate you. Jakob, der er et træ. Vi skal smadre det. Vi skal hugge grise. Vi skal hugge et træ. Flyvende grise. Flyvende grise? Ja. What? Hvad er det? Helt seriøst, hvis jeg recordet nu, så vil det her fucking være mærkeligt. Helt seriøst, der er flyvende grise, jeg mener det. Wow. Er det grise overfor? Nå, der er en gris op på et bjerg. Ja, okay, jeg slagter grise, så tager du træ. Jeg slagter grise. Nej, du slagter grise, jeg tager træ. Der er endnu et træ her. Nej, grisen! Og undskyld, det lægger så meget. Det er ikke... Lækkert for dig. Et æble! Jeg fik et æble, Jakob. Fik du et æble? Jeg fik et æble. Fik du et æble? Fik et træ. Jeg vil op her. Jakob, Det er helt vildt så dårligt, min computer er til at rendre verden. Gå væk. Så helt vildt så dårligt, min computer er til at optage. Ja. Hvad er dit filmerprogram, der er lort? Hej gris, vil du dø? Det er min computer, der lægger sådan, at det bliver til lort. Bitches. Jeg tænker, at den stadig kan optage. Jeg har 7 bøffer nu. Jeg har 7 bøffer nu. Åh. Jeg kan kun loade et chunk ad gangen. Au. Jeg er lige ved at dø. Jeg har ikke ret meget liv, og der er flyvende grise igen. Kæft. Det ville være pinligt, hvis min lige kom ind og sagde, ja, jeg har noget fælder. Jeg tror lige, at jeg laver en demo, hvor der står, at jeg optager, eller... Du optager ikke. Nej, det gør du. Ja. Men jeg er sammen med dig om at optage. Gå væk, gris. Jakob, skal vi sige, at vi finder et sted i næste episode? Hver gang vi skal næste episode, så laver jeg den der lyd. Nå, Jakob, så skal jeg zoome på dig. Hvordan er du? Og så du er forberedt. Jakob, hvor er du? Jeg kan ikke finde dig. Kan du ikke finde mig? Nej. TP er forbudt i denne let's play. Ja. Kan jeg ude ved sådan en ørken ved sukkerrør? En ørken med sukkerrør. Ja, right. Kan du se den? Og der er også en jungle her. En jungle biome. Okay, jeg siger mine koordinater. Jakob, mine koordinater er x er 278 og z er 177. X 200 hvad? 78.
Og Z, det var 177. okay. Jeg har noget pork chop nu. Jakob, kan du finde mig? Jeg trykker lige F3. X, det var 279. 179, det er den her vej. Og Z, det var Det var 177. ja. Kommer du? 177, det er den her vej. Jeg zoomer på den, så jeg kan se. Hvor er du? Jeg dræber Crazy Man. Gør du? Ja. Godt. Jakob, kom nu. Nå, jeg kan se dig. Wow, zoom ind på mig. Hvor er nu ind? Ja. Eller jeg kan se dit navn. Kan man også sige. Jeg kan ikke se det. Jeg kan ikke løbe mere. Jeg har masser af mig. Jeg har ikke nok nogen. Jakob, kom nu ind til mig. Jeg tager lige noget træ. Nej. Jakob, Jo. kom nu. Jeg ved ikke, hvor du har. Sig lige dine koordinater så. Jeg kan se dit navn for fanden. Jamen, så kom der jo hen til mig. Du er lige bag træet. Nej, du er lige inde i bjerget. Ja, men jeg kan se et træ. Inde i bjerget. Nej, jeg er på bjerget. Jakob, hvor er du? Kan du ikke sige dine koordinater? Jeg kan se dit navn, Thomas. Jeg kommer. Hvor er dit navn? Du har ikke, du ved, på, så du kan ikke se. Jeg kan se dig, Thomas. Ja, Jakob, jeg zoomer ind på dig. Og så slutter vi episoden her. Hej, hej. Hej, vi ses aldrig mere. Kun i den næste episode. Du. Ja, undskyld, jeg bliver bare nødt til at gøre det.